Hej, mit navn er Sarkar Konstantin. Jeg er underviser, foredragsholder og bestsellerforfatter. Jeg har en historie, jeg gerne vil dele med dig. For i de her tider, hvor vi begynder at tale om, hvordan vi bedst muligt kan komme igennem krisen ved at støtte hinanden og måske købe lokalt, der er der flere gange kommet en fortælling tilbage til mig, som der var en af mine kursister, der fortalte mig for nogle år siden. Hun er gift med en mand fra Tyrkiet. Og han havde fortalt hende, at han undrede sig meget over den mentalitet, der var i Danmark, når for eksempel, at der blev startet nye virksomheder op. Fordi som han sagde, jeg har observeret, at her i Danmark, hvis der er en ny købmandbutik for eksempel, der starter op, eller en butik i det hele taget, så gør danskerne det, at de meget hurtigt søger den her butik, og især hvis det er en, de kender. Og så spørger de vedkommende, ja, nu kender jeg jo dig, og du har fået den her skobutik, og jeg elsker de her sko, hvad, kan jeg ikke lige få dem lidt billigere? Og han sagde, det undrer mig helt vildt, fordi i Tyrkiet er det faktisk stik modsat. Hvis det er, at en af mine gode venner, sagde han, åbner en butik, og lad os nu bare sige, det er en skobutik, så sagde han, så gør vi det i Tyrkiet. At for det første, så køber vi hos den her ven, men vi kunne aldrig drømme om at bede om at få rabat. Fordi hvis jeg går hen til min gode ven, der lige startet op med en butik, og beder ham om at få rabat, så har han jo ikke en jordig chance for at få en god forretning op at køre. Men det er det, der sker hele tiden i Danmark, sagde han. I vil hele tiden have det billigere, i stedet for at tænke i, hvordan kan jeg støtte mine gode venner? Hvordan kan jeg støtte de mennesker i mit lokale miljø? Og det gør jeg jo ikke ved at tænke, kommer det her snart på tilbud, så kan jeg få det billigere. Og det er jo meget en jeg-oplevelse. Hvordan kan jeg få det lidt billigere? Hvordan kan jeg lige score lidt lækkert, fordi jeg har en ven, der har en butik? Jeg har en god ven, som også er foredragsholder. Og for nogle år siden, der holdt han et foredrag her i byen. Og jeg husker, jeg gjorde simpelthen det, for jeg havde den her historie i baghovedet, at jeg valgte at købe en billet til foredraget. Og mødte op og sagde hej til Mads, min gode ven. Og så siger Mads til mig, Sarkar, for dælen, hvorfor har du købt en billet? Du kunne da bare ringe, så har du fået en billet. Og siger til Mads, ved du hvad, det er jeg ikke i tvivl om, du vil give mig. Men jeg vil rigtig gerne støtte din forretning. Og det er ikke et spørgsmål om, at Mads ikke vil give mig en billet. Det tror jeg, og det ved jeg, det vil han af hjertet gerne. Men for mig var det også bare vigtigt at sige, jeg respekterer det, du giver, ved også at betale det koster. Og jeg synes, det er vigtigt at have i baghovedet i den her tid, at vi tænker på, hvordan kan jeg hjælpe dig, i stedet for, hvordan kan jeg selv få mest muligt ud af det? Hvordan kan jeg hjælpe dig ved at købe en bog, booke dig til et foredrag eller et undervisning? Hvordan kan jeg hjælpe dig med at købe en af dine ting? I stedet for måske, jeg oplever i hvert fald tit, og det er jeg rigtig glad for, at folk de deler mine bøger og låner dem ud. Det er måske bare ikke lige det fedeste for mig lige nu. Hvor jeg ville jo ønske, at folk sagde, at i stedet for lige at dele den her bog og give den væk til nogle andre, eller låne den ud og få den tilbage, så ville jeg da ønske, at folk tænkte, hvorfor køber jeg den ikke? Jeg kan lige så godt købe den og støtte en forfatter, så en forfatter måske kan få tid og overskud til at skrive nogle flere bøger, som jeg måske også vil synes var gode. Så det hele det her mindset, og det er ikke et spørgsmål, om du skal købe min bog, men det er eksemplet, at vi tænker i, hvis jeg gerne vil have den her butik, også er her om 5 år, så skal jeg ikke købe det på nettet, så skal jeg gå hen i butikken og købe det der. Derfor er det vigtigt, at vi husker på, at det vi giver til andre, kommer mangfoldigt tilbage til os selv. Det er jo ikke, at hvis jeg køber noget af dig, så skal du købe noget af mig. Men taknemmeligheden vil for mig være rigeligt. Det er bare en anden form for udveksling. Og det er det, der er så vigtigt at mærke, at det ikke er noget for noget det her. Og det handler ikke om, hvordan jeg overlever. Det handler om, hvordan vi bedst kommer igennem denne her krise sammen, mere bevidste og stærkere, så vi fremadrettet kan agere mere hensigtsmæssigt. Så jeg håber, at du vil holde den her historie i baghovedet, når du skal købe noget næste gang. Og i stedet for at tænke, hvordan kan jeg få det billigere, eller hvordan kan jeg gå til en ven og lige presse prisen lidt, tænk, hvordan kan jeg støtte en person, som jeg enten holder af, eller en butik, som jeg værdsætter, er mit nærmiljø eller i det hele taget omkring mig.